Så kører rouletten. 3 ture for en 5'er. Og så kører den lige straks den anden vej igen. Gør det igen, morfar. Gør det igen, morfar. Nu skal du holde fast, nu kommer der fart på. Ikke? Ja. Igen. Nej, ikke igen. Nu skal morfar have kaffe først. Du kan se. Kan du selv gøre det, tror du? Tror jeg, du kan. Hvad? Den gør selv. Gør den selv? Ja. Kan du sige pause? Der er en lort her. Skal du have en tur mere?